Afmontering af gearkablet på en 7-gear Shimano gøres bedst ved, at man først har sat gearvælgeren i første gear, og derefter kan man trække kablet frem og ud af slidsen. Dernæst løfter man endestoppet på vejeren ud af indikatoren. Når man skal montere gearkablet på en 7-gear Shimano, starter man først med at tage vejerstoppet og trykke ind på plads. Og så trykke vejeren rundt, og man skal være opmærksom på, at vejeren skal være på indersiden af de gule indikatorprikker. Så trækker man frem i den, så vejeren kan gå ind i slidsen på indikatoren, og så er den på plads igen. Dernæst sætter man yderkablet fast i indikatoren ved at trække vejeren ind i slidsen og slippe kablet.